må vi se. Nu skal vi se. Tak. Det er Ria Daddy, og det er this is Ria Daddy. And this is the our friend who gave us the chocolate, right? Yeah. Can you say kitos? Kan du sige kitos? Kitos. Kitos. Halvdan, kan du sige kitos? Kitos. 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 Ria Daddy. Okay, så kan vi lige åbne chokoladen her. Kan vi se. Se, vi starter med Jim. Jim. Der er sjældent. Hyva. Kan du have sådan en? Værsgo. Hvad kan jeg gøre her? Kan du selv åbne den, Danda? Mm. Jeg kan ikke. Skal jeg hjælpe dig? Smager det godt, Halvdan? Majster, Hyva. Hej. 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 Hvornår kommer hun? Hvornår kommer hun? Ria, they're asking when you're coming. Hun er jo her. Se, I skal kigge på hende, mens I spiser. See, they're looking at your picture now, while they're eating. So they'll get like the Pavlovian association. Taler du til hende? Ja, jeg taler til hende. Taler til Ria til hende. Smager det godt? Prøv at se. Mor, jeg gemmer min mor. Gemmer du din? Det ligner ikke dig. Jeg gemmer nu, fordi jeg må lige se. Jeg gemmer den, fordi det er til senere, ikke? Nå. Så, er du færdig, Halvdan? Har du spist op? Er den i munden? Og hvad med dig, Danda? Du har en lille bid tilbage. Har du også spist op? Ja. Ej, du er flot. Okay, kan I se tak til Tante Ria? Ej. Tak, ja. Kan I se? Ja, det var godt, tak. Kan du sige, tak for choklad. Tak for lækker. Tak for choklad, Tante Ria. Ja, det er godt. Kitos. Men den får flere.